Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg står i nattøj på, og jeg har hjerter, fordi at det er jo valentinsdag i dag. Det kan godt være, at det ikke er det, når jeg lægger den ud, men det er det lige nu. Så jeg er hjemme hos min mormor, og vi skal have feriebilletter i Frederiksberg Centrum. Så I kan lige se et klip af mig, der laver min morgensrutine her. Okay, så nu fik vi lige gjort os klar her. Knolden er det hele. Og grund til, at jeg har de her øreringe i, det er jo fordi det er valentinsdag. Og så har jeg sådan her super fin lille hjertehalskæde. Og så har jeg sådan et armbånd på. Det vil jeg ikke lige se. Så har jeg sådan en æske med ørering. Skriv lige ned i kommentarer. Hvad for nogle bokse jeg godt kan lide. Jeg kan lige vise jer et klip af dem. Så skriv ned i kommentaren, hvad for nogle I bedst kan lide, så vil jeg tage det med i mine overvejelser, hvad for nogle I vil have på. Hvis I ikke har set det, så de her de er faktisk helt nye. Jeg må tage dem ud i går, så jeg kan lige få skiftet. Så nu skal vi så ned til bussen, så følg med. Så vi er nu på Sofie Amaliegården, her bor min mormor, der er super luksus med bibliotek og fitness. Og der er hyggestue og restaurant, og det koster egentlig ikke særlig meget at bo her. Så husk at kigge ind på internettet og på Google, hvis du godt vil have en dejlig ny lejlighed. Og det er ikke et plejehjem, og man skal være, var det 50? Ja, man skal være 50 for at være her. Men der er også plads til studerende, hvis det er, så det er egentlig bare super lækkert. Så vi fik taget bussen, og nu er vi så i Frederiksberg Centrum, og vi skal have feriebilletter. Og jeg har lidt på en måde aftalt med mig selv, at jeg ikke skal bruge så mange penge, fordi at, jeg har brugt lidt mange penge på det sidste, hvis I har set den seneste Frederiksberg-video. Jeg kan lige få nogle feriebilletter. Ja. Så vi fik lige sådan en her, og et lille kort, tror jeg det er. Så der er Paleo. Den er der, det er sådan en chokoladebar ting. Ja, her. Mange tak. Så nu skal vi så ind og have sådan noget sushi, tror jeg. Vi er endelig i maden, ikke også? Og det ser jo rigtig lækkert. Jeg har spist nu, og det smagte super godt. Og det er overraskende, fordi jeg hader normal sushi. Så tak til Sushi Lover. Vi var så lige i Glitter, og vi har købt nogle rigtig flotte øreringe. Og de lige har pakket ind, så jeg kan lige se dem derhjemme nu. Og det her er simpelthen øreringene, som kostede 150 kroner for dem alle sammen. Det er ret vildt. Jeg har købt dem i glitter bare lige. De er vildt flotte, synes jeg. Så der er rigtig mange søde squishmallows her, så I skal lige kigge på Panduro. Og så skal man have sådan nogle tatoveringstusser, står der, hvis I kan se det. Så dem skal vi lige have. Jeg tror faktisk ikke, at jeg køber dem. Fordi jeg allerede har brugt virkelig mange penge på det, så yes. Så har vi et ønskebarn, og så
sådan en mystery en, så lad os gå derind. Så er vi så i bussen og på vej hjem. Og nu er vi så hjemme. Så ja, tusind tak for at I så med. Husk at like og subscribe os. Adios amigos. Hej hej.